Hvad tror I så, at spillerne de spiser lige før de skal spille en kamp? Altså, jeg tror nogle af dem spiser en banan eller et æble. Frokost. Hotdog. Kød. Tomat. Agurk. Peberfrugt. Tror jeg også. Sådan en banan eller et æble eller en rugbrødsmad. Lukkosteg. Det samme. Altså, jeg tror også med agurk på. Spiser spaghetti og drikker cola. Det får man hurtig energi af. Hvad tror I, spillerne spiser, før de skal spille en vigtig kamp? Grøntsager. Ja, grøntsager. Toast. Kød. Frugt. Salat. Frugt. Salat. Frugt. Salat. Ja, frugt. Salat. Noget, som de kan varme op med. Som en müsli bar, sådan noget, hvor de har rumle. Og hvor de har lidt sukker i, som der bare kan glide igennem og komme energi i dem. Eller måske noget sundt, som man lige, så de lige kan komme godt i gang til deres benmuskler eller sådan noget. Så de kan skive godt. En burger. Der er ikke så meget energi. Den er mest grøntsager. Og så er der noget kød i. Så den bliver stor og stærk. Hvad tror I så, spillerne drikker, når de er tørstige, lige efter de har spillet en hård kamp? Vand! Vand. Det er faktisk rigtigt, fordi de kommer til at svede virkelig meget også. Vand. Vand er et meget godt bud. Eller øl. Når de er tørstige. Når de fejrer, de har vundet. Cola. Jeg tror, de kan også drikke vin. Champagne. Jeg tror, jeg champagne. Hvornår drikker de champagne? Næh, når de har vundet et mesterskab. Jeg tror, når de har halvleg.